Vi har jo fået en terrasse. Er det ikke flot? Så godt. Jeg er sygt spændt på at se det indeni. Det ligner sådan en buttplug på række. Slut med det. Nå? Jeg er færdig med det. Det er løgn. Nej, altså jo. Hvad sker der her, Chris? Jamen, det er kirkegården. Jeg ved ikke, jeg har bare fået nok af det i år. Dræbersnegle. Ej. Dræbersnegle. Jamen altså, ved du ikke, hvad naturen den er? Hvor det kommer fra? Den er fuld af lort. Den er fuld af lort. Men der kommer helt sikkert noget løbende sig selv. Vi har jo en svale. Hun er så svag, jeg har givet hende noget flask og sådan noget nu her jo. Måske har hun faktisk også åbnet sig lidt der bag til. Lige nu er vi ved at lave en ny anordning her. Fordi at jeg skal se, om jeg kan få bugt med alt det skideri der. Velkommen til Livet på gården med mig, Christine, og min kæreste Mikkel. Så kunne du være her igen. Så er jeg her. Så er du fandme igen. Så kan livet begynde. Så begynder det. Det var dejligt. Malene er hjemme igen. Jubtubi. Så. Kan vi lige gå en runde? Ja. Det her det er blevet ud ved lejsko, de her kroks. Min fake kroks. Fra Netto, eller hvad det er. Nå, ja, men altså, vi har jo fået en terrasse, og jeg har sagt lidt om det, men det kan man jo lige se her. Nu har vi jo lige haft den her Sankt Hans, og vi har ikke ryddet op endnu. Det er tirsdag. De var her lørdag. Men I ved, jeg opbruger jo alt, hvad jeg har af batterier, når jeg skal gøre den slags. Så jeg hver eneste år, det var andet år, men great. Så tænker jeg, er det nogensinde noget, jeg skal gøre igen, fordi... Fuck, jeg bruger så meget energi på det. Men det er også virkelig hyggeligt. Jeg tror bare, næste år kommer vi til at lave nogle justeringer og gøre, så folk selv skal tage mad med. Ikke også? Fordi, ja. Men vi mangler en trap her. Nu har Mikkel lavet den her. Alle ved, at den her trap, den kommer til at være her indtil næste år, fordi at Mikkel, han... Ja, der kommer andet, vi hellere vil. Altså, det skulle i hvert fald undre mig andet, hvis han tænker, inden for et par uger, så er det nu. Ja. Fordi det virker jo. Det kalder. Det går nok ikke så idyllisk med det telt, der er på kigget derinde, der er jo fuldstændig smadret med... Der er gang i den. Der er altså gang i den. Der er sgu blevet drukket nogle med Royals. Det glas hvidvin der, det er min personlige favorit. Der er også en gummistøvel, fordi vi jo havde nå, gummistøvel det kast der. Kast, og... Ja, det kan ikke ved du godt, det er lidt makabert. Carla, hun har fået den her gris, når den synes er større end de små grise dernede. Jeg har godt tænkt over det. Ja, også fordi hun jo har flænset den. Ja, hun har virkelig flænset den fuldstændig til smadre. Men nu vil han have den. Jeg har fået telt. Nå ja. Så vi lige kan se, jeg har placeret hernede i bunden af haven. Jeg drømmer jo virkelig meget om at få en jurt på et tidspunkt. Men I ved, med budgettet og hvad har vi, så kan det ikke gå lige forløbigt. Så nu har jeg købt det der telt. Det kostede ikke særlig meget. Det hedder Grand Canyon. Hvis man tænker sådan et telt ved at have. Jeg har givet 2 lapper for det, tror jeg. Hallo. Hvorfor skal I være lige her lige nu? Altså, fuck os. Så er der sgu også nogen, der har spillet kongens. Pas på lortene der. Så for helvede, det kan jeg godt se. De går nok store. Ja, det er det. Er det ikke flot? Så godt. Jeg synes, spændt på at se det indeni. Jeg skal se, om jeg ramte med lort. Det gjorde fast. Jeg tror, den er tør. Nej, der var også en, der var godt moist. Var der? Ta da da da. Room tour. Så skal du sove derude og vågne til det. Der lugter lidt af gamle tæpper herinde, for jeg har købt dem op i genbrugen. Ja, det kan jeg godt lugte. Det er nogle flotte tæpper. Det ligner fandme lidt fra lageret, det der. Ja, det er bare meget større, det vi har på lageret. Ja. Det ligner også lidt et bordel lige nu, ikke? Altså, ja. Ja. Fordi jeg ikke lige har fået sengen op og sådan noget. Puh, var det varmt herinde. Det er så varmt. Det er jo drivhusvarmt. Ja. Så har jeg mit lille hekseshow. Så er der stribestang i midten. Så er der strib, men det er også det. Hekseshow her. Det ser fucking cute ud. Jamen, så sidder jeg her og har en lille stund og lige beder lidt til naturguderne og sådan noget. Det er meget fedt. Men det var det, jeg tænkte, jeg ligesom ville bruge det til. Fuck, var det varmt. Ja, kan vi gå ud? Jo. Så er der lige sådan en lille sexet en her. Det ligner sådan en buttplug på række. Jeg stopper lige videoen lynhurtigt for at minde dig om, at hvis du gerne vil se mere fra os, så husk at abonnere på kanalen. Og følg endelig med på Instagram, hvis du gerne vil se meget mere fra gården. Det er det ikke. Det er en lyskæde, som ikke synes, vi skal hoppe. Men jeg havde egentlig tænkt, at jeg faktisk måske skulle prøve at vende den her. Sådan her, se om den så kan samle noget energi. Jeg tror ikke, du skal have den ud. Jo, det burde jeg, men det gider jeg ikke. Jeg føler mig bare så tyk for tiden. Det skal du ikke. Det gør jeg. Den her dragt, den er bedre end den til Sankt Hans. Du ser virkelig godt ud i den der. Nej. Jo, det gør du altså. Ja, ja. Så kom. Så skal vi se driveren. Der er jo ikke varmt derinde. Nu passer du på de lorte. Ja. For satan.
Prøv at se, det er som om, at hver gang vi tænker, nu skal vi til at lave et eller andet nyt fedt, så skal hun begynde at skide der. Ja. Hun skider altså, ikke i gårdspladsen, men altså, gør hun det? Nej, nu skider hun her, hvor jeg skal ned og have en lille altså, sendestund. For helvede, hvor svært kan det være? Nå, men hest, altså hestestand, må jeg sige. Køkkenhaven. Slut med det. Nå? Jeg er færdig med det. Det er løgn. Nej, altså jo. Hvad sker der? Men jeg er bare træt af hold da op. Ja. Ej, Christ, det ser jo vanvittigt ud. Det var altså ikke det, jeg tog væk fra. Nej, men jeg er træt af så den. Sådan sad lige oppe i røven. Ja, det gjorde den. Og jeg er træt af den, fordi der er dræb. For det første, dræbersnegl überalles. Nå. Überalles. Så har jeg jo købt sådan noget fermol, som er sådan noget gift, der kan slå pindsvin ihjel. Og det er helvede nej. Til. Jo, alt muligt. Altså, det er der nogen, der siger, at nogen ja. Ser det naturligt og sådan noget. Som jeg så har spredt op i højbede. Det er jo også fordi, vi ikke har fået lavet de højbede færdige også. Ja. Yeah. Fordi så ville vi hellere have gris og... Ja. Så er der en terrasse. Det er vildt med vilje, kan vi sige. Kan vi ikke lige kigge herinde? Hvad sker der herinde? Ej, hvor er det bare fodet der. Broccoli. Hvad sker der her, Chris? Jamen, det er kirkegården. Prøv at se herovre. Det sker hvert år for mig, det her. Det gør det faktisk. Jeg får nok, ikke også? Men det er fordi, jeg har plantet det til. Der er gang i den her. Elton. Elton? Ja, der er gang i den, og alt herinde har det godt. Ja. Selvom du ved, så er der lige en halv meter tissel ja. Her, og hisse. Den skal jeg bare have op. Den har det virkelig godt. Ja, den har det virkelig godt. Men det er basilikum, der bare er ved at infestere det hele herovre, eller hvad er det? Det er basilikum og andre ting. Ja. Altså basilikum og ukrudt. Jeg kan jo ikke tage den der. Altså, hvad er det der over, Chris? Det er også ukrudt. Ja, det er brændhælder. Det er brændhælder? Ja. Nå. Crisis. Sådan jo. Altså, fuck, mand. Nok det, vi har klippet haveslangene. Det er det nok. Så kommer den tissel der igen om 2 uger. Nej, den gør sgu da ej. Ikke når jeg klipper den her. Hvad er det? Uha. Hvad for noget? Jamen det hele. Snart, der er også flere tisler derinde. Jeg har endda lagt det lort derud. Ja. Jeg ved ikke, jeg har bare fået nok af det i år. Men det er også fordi, det ikke er blevet ordentligt. Og så inden jeg når at blive færdig, så prøv at se. Det er gået fuldstændig amok herude. Især herover. Altså det der, det, jeg ved ikke, hvad det ligner. Det ser fuldstændig sindssygt ud. Ja. Men det der er jo kartofler. Nå, ja. Det er ikke ukrudt. Prøv at se det der, mand. Ja. Altså, hvad mener de? Man kigger væk et sekund, og så er der bare en busk af tissel. Ja. Og det bliver kun værre, fordi jeg ikke fjerner lortet, men jeg kan ikke følge med. Nej. Altså, det er hele tiden, og så igen. Nu har jeg jo heldigvis fået klippet de der ned. Kan du huske sidste år, der var det giga der? Nå, ja. Dem har jeg klippet ned. Men prøv at se mine rabarber. Man kan måske ikke se det, måske hvis vi går tættere. Ja. De er helt loko, mand. Ja. De er helt hullet, fordi dræbersnegle. Prøv at se. Dræbersnegle. Ej. Dræbersnegle. Den eneste, der har det godt, det er den der. Killer snails. Den har det godt. Ellers er det bare helvede til. Ja. Så se den der også. Fuldstændig et op. Altså, ja. Og den der har jeg plantet 3 gange. Med nye. Hvad er det her? Ja, sker det også her? Ej, de ser fuldstændig så op med det. Ja, de kan jo gå. Ej. Og så se, det er også det så hver gang, så de har... Ja, hvad? Så fylder jeg det jo her i. Fordi... Det er fordi, jeg bygger bedene på den der måde, hvor der skal være komposterbart materiale i bunden. Ja. Men det er bare lidt, som om der ikke kan være mere dernede. Nå. Ja, så har vi heroppe. Ja, det her har jeg bare ladt stå, og det er bare blevet sin egen blomster. Det er altså også virkelig cute, det er virkelig cute, synes jeg også. Mikkel er sådan her. Nej, det er virkelig cute. Det er da det bedste. Det synes jeg også. Og det tror jeg, fra de vilde blomster sidste år, så har det bare spredt sig. Ja. Så har vi her. Ej, det er klapfuglet. Så har vi noget radise i stok her. Yes. Vi har, prøv lige se her. Altså, det tisler, det der. Det er sgu tisler, ja. Ej, nej, nej. Prøv at se der. Prøv at kig. Ej. Ja, rest in peace. The killer snails, altså. Ja, det går helt amok herude. De går fuldstændig baller, mand. Men det her, det er ikke godt. Ej, nej, nej. Det er også en tisler. Altså. Det er jo sindssygt. Jamen, det er jo ikke så godt. Helvede, jeg bliver nødt til at have det lort op, men jeg kan jo ikke tage fat i den. Er det overhovedet tissel? Det tror jeg, hvis ikke den rigtig stikker. Det der er med tisler, det er faktisk, at de ikke sådan så... Om for helvede. Jeg er færdig med det. Jeg forstår det godt. Jeg forstår godt, du er slut med det. Men det er bare... Jeg siger det igen til Sankt Hans, så gider jeg ikke mere. Nej.
Det er bare som om foråret er det sjove, ikke? Ja, hvad er det her? Det er kartofler. Det er kartofler. Det har det fint. De skal se ud som det skal. Det eneste, der er gang i, det er jo kartoflerne. Altså på den gode måde. Der er nej! Hvad er der mere gang i? Løgne! Løg og kartofler. Det er fandme flint. Vi skal faktisk lige se, om der var nogle bønner her. For det kunne da sagtens være. Det havde du mange af sidste år. Ja, de blomstrer da lidt. Nej, det er sgu lidt... Så er det løgn her. Du har det godt. I år, der har jeg jo gjort noget nyt ved at sætte tre samme sted. Ja. Og det kører faktisk. Det kører bare. Ja, de har det super. Løgn har det godt. Nej, gud, den her har det også godt. Det har jeg slet ikke set. Der er lidt kildersnæls. Det snakker vi ikke om. Men hvad er det? Kål. Kål. Salat. Prøv lige se, hvor hullet det er. Men de er ved at forme små kålhoveder, det er godt. Det her er glaskål, og de har det godt. Prøv at komme og se. Det har jeg faktisk slet ikke set. Jeg kan næsten ikke gå ind i det her pis. Nå nej, men hernede kan man se, der er ved at blive skabt små glaskål. Ja. Og det er jo godt. Ja. Det har jeg faktisk slet ikke opdaget, at de havde det så godt, de glaskål. Jeg har aldrig smagt det før. Det tror jeg ikke, jeg har. Glaskål. Det skulle være en gigaradis. Som ikke er stærk. Jeg mener det er måske et par uger siden, seriøst, at jeg gik med mine kantklipper og klippede alt det der lort ned, der er rundt. Ja. Det er ikke længere siden, og der er ikke noget at gøre. Det er bare, det lever sit eget liv, og det skal bare, jeg er ligeglad med det nu. Jeg er færdig med det. Jeg vil hellere have gris. Ja. Men det er også fordi, vi ikke er nødt at blive færdige. Og så du ved, det må blive næste år. Fordi ja. Så i efteråret, så må vi lave de bøde. Helt sikkert. Færdig. Det er jo ikke til nu, altså. Nu er det for sent. Ja. Hvad er vi? Juni. Ja. Slut juni. Og inden vi aner det, så er der frost. Ja. Inden vi aner det. Jamen det er der. Ja, for satan. Så er det slut. Og endnu mere helvede, er også herinde, det er, at altså hønsene har det jo super fint. Der er ingen problem. Det har vi fået nogenlunde styr på. Men de skider stadig i redekasser. Ja, det stinker også. Og så hvor søde de er, de små, de sidder der altså inde på pinden. På lingerne. Den er sjov, den brune der. Mm. Der ligger de stadigvæk ikke over sådan der. Det er ikke så kloge, dine høns. Det er klamt her. Og jeg lyver ikke, når jeg siger, og det kunne jeg ellers godt finde på at lyve omkring. Jeg minimum hver anden dag er ude og gøre dem, der er rent. Ja. Det bliver bare næstig på 0,5. Puh, ja. Prøv at se. Men det er fordi, de skider her, og de sover her oppe i. Så. Bad, jeg har lige ved at miste en tog. Det er fuldstændig galamatis, altså. Ja. Og så står jeg herovre, det er ikke engang løgn, men med vådservietter. Og prøver at gøre dem rene. Men prøv at se her, det sidder fast. Åh, det er fandme klamt. Altså, det er sygt klamt, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Eller, jeg ved godt, at jeg måske... Jeg burde jo lave nye redekasser, men det kan jeg ikke rigtig gøre. Og Mikkel han ved ikke. Nej. Mikkel er færdig med det. Han er færdig. Han er færdig med mig i det hele taget. Ja. Med alt muligt lort, jeg synes skal gøres. Men prøv lige at se, det er jo ikke godt det her. Puh, det går nok også sort, det lort der. Så er der nogen indimellem, man godt ligesom kan leve med. Ja. Men så står jeg her. Dag ud og dag ind. Med en lille huggies. Men nu var det sgu en kuglepen. Men den er måske lidt klam at gøre det med. Den skal jeg bruge til andre ting. Så står jeg her. Det er for meget. Klamt. Det er simpelthen for meget. Og de stinker. Ja. Hvorfor er det, de ikke kan sove på de fucking pinde? Vanvittigt irriterende. Kan du ikke... Ej, okay. Jeg skulle lige så komme et fucking dårligt forslag. Og lave noget, der lukker automatisk der. Det er ligesom den der lue, jeg har. Så kan de ikke komme ind efter 8 eller et eller andet. Men det kan man bare ikke rigtigt med. Nej, de sidder der jo også før, sikkert. Hønsene har det godt. De har jeg rydder godt. Ud derinde. Der er ingen blodmidler. De nastier den derude af, altså, som det skal være. Ja, og fluerne, dem kan vi sgu ikke. Altså, dem kan man ikke gøre noget med. De så de klammeste, dem tager jeg her i, fordi dem bruger jeg selv. Det var så dårligt. Altså, fordi jeg er jo ligeglad. Ja. Jeg vasker dem jo bare, men det er bare som om, når folk de så skal købe dem af mig, hvilket jeg bliver nødt til at sælge nogen, fordi der er så fucking mange. Så har folk så travlt med, hvor beskidte de er. Og du ved, så har jeg det bare sådan. Så lad være med at købe dem. Ikke også? Jamen altså, ved du ikke, hvad naturen den er? Hvor det kommer fra? Den er fuld af lort. Den er fuld af lort, og jeg kan jo ikke stå, altså hver anden time, og fuldstændig rense. Det kan jeg
din største rant ever, det er, der skal være lort for fucking æggene. Jamen, jeg bliver ved med at sige det, så må folk lade være. Ja. De er på tilbud nede i Rema til 15, jamen så køb, din lorte skrabæg dernede. Ja, altså. Slut. Ja. De damer, de skider fandme, og sådan er det. Sådan er det. Men jeg skal have lavet det. Jeg har jo fundet en løsning på det. Ja, jeg synes, at det er lidt mindre nasty. Også fordi, prøv at se, nu henter jeg lige den herinde. Nå ja, det er så det sjoveste, det er, at de ligger sgu også ikke derovre. Men de er altså helt rene. Dem skider de ikke på. Nej. Det kan jeg faktisk rigtig godt se, at de er rene. Hvorfor gider de at lægge dem ind på det kolde betongulv? Det her er mit bedste køb. Den her gaffel. Ja. Den er super god. Så kommer de rene. Se, der. Altså det er jo lidt, men det er ingenting, du ved, det er bedre. Ja, der er ikke den der. Men jeg har det også sådan, du ved, så må man jo vaske dem. Yeah. Men man gider heller ikke at vaske dem, for så kan de jo ikke holde sig. Og det er det, jeg prøver at forklare det. Folk. Du har nogle wonder ladies, og nogle not so wonder ladies. Ah, ah. Fucker. Kan du lukke? Ja. Fucker. Jeg overvejer seriøst, om jeg bare skal sætte nogle kasser herind. Altså, de kan lægge, eller nogle baljer herind med noget halm, som de så kan lægge æg i lige der. Eller et eller andet. Det er altså, værd at prøve. Ja. For at se, om de så vil det, fordi jeg bliver sindssyg af det andet. Ja. Okay, så er jeg så skarper jeg. Så i morges i går, så er de jo helt vildt, at jeg klamme. Så står jeg her og tager ud, sådan splatter ned. Min tær var fyldt med hen. Det var alligevel for meget. Der gaggede jeg faktisk. Ja. Men du ved, samtidig med, at det jo sådan er meget selvforskyld. Nå. Men on the bright side, så har vores kyllinger det godt. Der er kun to, der jo som bekendt er døde. Den ene måtte jeg jo selv tage hovedet af her. Det var den anden? Galt. Jamen det var den var helt lille død spaghetti. Nå, ja. Og så har vi jo kun mistet en derudover. Men ikke nok med det. Eller, så de har det rigtig godt, de små her. Dem er der smadret på. De har ikke mere vand. Jeg fyldte tøst vand i går aftes. Hvor er det er det, men du skal have ind, selvom det må du selv om, men det skal du altså. Du står hele tiden, jeg er bange for dem. Det er, der er mange, der er. Prøv at se, så ligger de store derinde, og de overtager det. Nej, det er fandme løgn. Hvor er det dumt. Så ligger de bare derinde og tror, de skal solbade dagen lang. Ja. Overtager det. Den skrukkeduk derinde. Hun er skruk hende, den store Orpington der. Sådan hver andet. Det er sådan lidt, hun svinger, men det er jo de små, der bor herinde, og nu skal jeg simpelthen have dem afvendet, så de kan komme derind. Fordi hver morgen og hver aften, så er jeg ude og åbne og lukke det hus der jo. Det er løgn. Gør du synes det? Det gør jeg. Og går de så derinde i seng, og de andre, de går ind i det andet? De går derinde i seng. Sådan en lille sort der? Ja, alle de små, alle dem herovre, de går ind derinde og sover. Du har lært dem det? Jamen det er jo fordi, de har jo kun været her. Ja. De går ikke derinde, men de er jo derinde om dagen. Ja. Altså! Ikke derinde? Ja. Ej, altså, hvorhenne? Det kan jeg fandme godt se. Det er løgn. Ej, Chris, jeg bare kigger bare af alle de forkerte steder. Den her, den er for tynd. Ad den. Så. Det er virkelig en dum idé, men det er jeg begyndt bare at gøre. Fordi jeg kan ikke med dem mere, altså. Jeg ved det godt, det er dumt. Dagens tema, det er lidt punkter, du har givet op på. Det virker jo ligesom, om jeg har givet op på alt. Ja. Nej, det har du ikke. Nej, men I ved, ja. Det er sådan bare er lidt det komisk. Tit, det er tit sådan her om sommeren. Det er det bare. Så er det simpelthen for... Nu skal vi se, også det her. Så kan man ikke åbne døren her, fordi de skraver fuldstændig vildt. Den er sgu et stykke af den. Ja, den er sgu her. Det skal vi ikke låse over den. Nej. Okay, du skal løfte op i den. Ja. Jeg skal løfte. Så er der sgu jordbær her. Du ser ikke det, Chris, der er gang i en jordbær. Ja, det er sådan nogle skovjordbær, der smager parfume. Nå. Det ser jo altså som fisk. Ærgerligt. Sådan. Ej, der er højt humør. Jamen, det er der. Det er højt humør. Men I ved, jeg har det bare meget sådan... Mine dyr har det godt. Tingene de sejler sgu lidt. Jeg har det også godt. Alt er godt.
mere om du ved. Sådan her skal det også. Ja, og hvis jeg har lyst til... du ved, der kommer et kål, der kommer et hovedsalat, der er kartofler, der kommer tomater i lange baner. Fuck om der er ukrudt. Du ved, hønsene de skider, det er helvede til, men det er bedre end hvad det var. Ja. Altså tingene bliver lige så stille bedre. Ja. Ja. Og, men til gengæld, pas på her også lortet her. Ja. Til gengæld så har grisene det jo formidabelt. Altså de lever deres bedste liv. Jeg laver meget keramik. Det hygger jeg mig med. Elton. Elton. Har ellers rapruttet op for tiden. Jamen det er der da. Og ukrudtet, det er fjernet her. Ukrudtet, det har fået med sprøjten. Så skal vi lige ind og se keramikovnen, det her. Ja. 170. Så kan der komme lidt ind i. Så kan vi se, hvor er den her, den der? Derovre er den. Temperaturen. Så kan man sgu se mig her. Ej, man kan ikke se noget ind der. Jeg tror ikke, man kan se noget. Intet se mig. Kun se mig. Og i øvrigt. I øvrigt, så er den ikke 170 grader varme. Nå, hvad er den så? Det forstår jeg ikke. Nej, det er den ikke, fordi man må gå med den, når den er 170 grader. Nå. Den er ikke åben. Nej, den er ikke åben. Den er ikke åben. Den er bare på klem. Den er bare på snit. Ja, altså hvem går det ud over? På sigt mig selv, yeah. Så du ved, lad det være, fordi vi kan ikke være i det, vel? Nej. Altså, vi kan ikke vente, vi kan ikke, og det, der kan ske, det er, at ovnen, den ikke har lige så lang levetid, men det har den, fordi jeg åbner den ikke på 250, og det er der altså nogen, der gør. Yeah. Men alt det her kan vi, vi har taget billeder af det i dag, kopper, to lag her. Vaser derudaf, men det er jo blevet solgt for længst, når I ser det her. Yeah. Men der kommer helt sikkert noget løbende til salg. Altså, jeg laver jo keramik efter hjertet. Det vil sige, at jeg laver keramik, når jeg har lyst. Og, så derfor ved man aldrig, hvor meget der kommer til salg, eller hvornår det kommer til salg. Hvor lang tid er det, som vi solgte de sidste 2 måneder? Ja. Jeg er lidt bange for, at jeg virker som sådan en... Det siger du altid. Jeg forstår du, hvad jeg mener? Ej, men du er jo bare, som alle er. Det er jo bare det. Ej, sådan er alt. Alle er ikke sådan. Altså, alle er jo sådan, hvis de bor sådan et sted her. Så kommer hun der. The mother. The mother. Lille honey der. Girl. Det kunne jeg ikke finde ud af at sige, var Hanne girl! Åh, børn! Mama! Børn babies, de kommer der. Hvad så? Fuck, de løber så hurtigt. Altså, jeg fatter det ikke. Okay, altså, se. Altså, kan jeg se det? Jeg forstår ikke, hvorfor de kommer spændende. Hvad så? Jeg er så bange for, at hun føder, uden jeg ved det. Der er, vi har jo en svale. Det er den her over. Åh, ja. I'm Connie. Det er den her lille. Det er Tina. Det er Tina. Det er bare fordi, hun har mad. Vi får se, hvad Tina har. Åh. Bettina. Det går også. Der er en anden, der napper mig lidt i hælen. Ja. Hun er simpelthen så vakker. Men jeg ved simpelthen ikke, altså, hun er så svag, jeg har givet hende noget flaske og sådan noget nu her jo. Ja, du, prøv lige filmet på din fod. Jeg kan godt lide, at man lige i sko. Ja. Napper hele tiden. Der er jeg også, ja. Prøv at se, hvor sød hun er. Hun er så sød. Men prøv at tænke, hun er så slap, jeg må løfte hende uden hun skriger. Det bliver jeg faktisk lidt nervøs over. Ej, der kom det lidt. Altså, hun er jo ikke sådan svag. Hun går jo rundt og sådan noget. Hun er bare ikke lige så frejlig som de andre. Hun er jo klart den pæneste, synes jeg. Tror du, jeg har sådan tænkt, tror du, man kan få MRSA af at kysse med dem? Det ved jeg fandme ikke. Det kan da godt være. Kysser du meget med dem? Nej, men man kan jo ikke lade være med det her. Det er ikke så frisk. Nej. De er så sjove, så holder de kæft lige snart, de kommer ned. Ja, så er det bare fint nok. Du er en lille diva, mens jeg er over på ferie, ja, det var. Ja, han altså, Erling. Jeg ved faktisk ikke, om han er så glad for at dele opmærksomheden. Nej. Altså, han er hollow, kan du høre? Ja. Åh, oh, butte, butte. Nu går med en. Butte, butte, butte. Og hende der, hun mangler vi jo. With the babies. Ja. Og jeg er fandme spændt på, hvor mange der er. Altså, jeg aner det ikke. Men hun er sådan begyndt at blive smal her. Og det synes jeg så også lidt Connie gjorde, men jeg ved jo ikke, hvad fuck jeg skal kigge efter. Nå, for fanden, glød det der. Skulle du lige have en lille klø, mamma? Måske har hun faktisk også åbnet sig lidt der bag til.
Men det synes jeg, jeg kunne se på Conny. Hun lige... Conny! Skal du skal ikke øfte mig sådan til. Conny! Hej! Åh, var I lige over for bade? Ja, yeah, det er så varmt til jer, ikke også? Altså, prøv lige at se her. Hvor små de er. Ja. De er søst ligesom en hånd. Og de er jo halvanden uge gamle nu. Så. Satan. Hvad hedder den her? Vildbur. Hvad hedder han? Vildbur? Vildbur. Vildbur. Men det er det, jeg mener. Ja. Ikke også? Så. Øj, der er gang i. Prøv at se. Ej, så er det vin. Ej, det er faktisk vin, ikke? Ja, Bettina. Det gider den fucking ikke, det lort. Det skal nok gå med. Hun er helt ligeglad, hende her. Ja, altså, og jeg var faktisk i tvivl, om hun ville blive rasende på mig over det. Men det gør hun ikke. Men der er virkelig forskel på dem. De røde, de er sådan nogle, de er sådan nogle sure kopper. Skal vi løftes dem alle sammen? Ja, det er godt nok også surt. Og så Bettina, hun skal også i bad. Det er så vigtigt, du også lige får kølet dig ned, fordi de kan jo ikke svede. Nej. Det er jo det. De kan jo ikke svede, de børn. Åh, det var dejligt. Vi har fået noget bad. Åh. Ej, hvor er du skabet, Elton. Helt vildt. Er det ikke sjovt, hun godt kan lide det? Så står hun bare der og hygger. Så. Øj, det var dejligt. Jeg kan også godt se den lille runde mave der. Ja, man kan. I forhold til hinanden. Så sidder hun der. Hvordan er det, hun sidder? Nå. Det er helt rundet sammen. De stinker virkelig nu af våd gris. Åh, hvor det dejligt. Hvor fanden, Helle. Hvor det dejligt lige med et lille koldt bad her. Lige nu er vi ved at lave en ny anordning her til hønsene. Fordi at jeg skal se, om jeg kan få bugt med alt det skideri der i de her vadekasser. Så nu har vi lavet et større arrangement her. Sædepinde. Som de forhåbentlig alle sammen synes, de selv kan være på. Det er rigtig godt det her. Det er bare nogle gamle pinde, vi havde liggende. Og man kan jo lave det af alt muligt. Og så er min mission nu, at jeg skal... Spørgsmålet er fandme, om vi kan få dem til at undgå at skide ned, eller stadig at gøre det ned i de hjørne der. Kom og se! Vi skal lige have dem her ud. Ah, hvor spændende! Ja. Jeg håber, I elsker det. What's up, ladies? Det er også super med pladsen herinde. Og så regner jeg jo fandme med, at de stopper med at gøre det dernede. Og så var min plan egentlig nu, men Mikkel havde meget ret i det, han sagde lige før, med at vente med, at jeg vil dække dem der til, og så vil jeg lave nogle redekasser, som var nede. Men jeg tror ikke, de stopper med at sove deroppe. Men nu må vi se. Men det her jo, det, altså, det skulle gerne være sådan, at de søger til det højeste sted. Hvad? Spændende! Det er et super arrangement, det her. Det her, jeg vil have virkelig længe. Nu kører det. Yes! Altså, det er ikke godt lige nu, vel? Altså... Prøv at se her. Prøv at se lagenerne. Dem her har jeg på mørklægningsbriller. Så hvor syg hun er. Man kan jo ikke se det, fordi sort slanker jo, altså. Det er så ikke godt med min New Balance her. Nej. Hvor lang tid skal jeg slide? Kan du huske det? Nej. Jeg har ingen idé om, hvad du siger. Jeg skal lige op og se, om der er morgenmad her. Det har jeg aldrig fået. Har du det? Nej, det har jeg heller ikke. Det er blevet dybt alvorligt, har jeg hørt. Hej, ej, undskyld, vi har bare fucket rundt. Vi har været og spist morgenmad. Vi har sgu fået, ja, ja. Nå, vi har værelset her, jeg skal være i. Det er værelset her nede for Emma. Nå. Så jeg tænker egentlig, vi skal lige starte her, Christine. Hvad så? Det er fandme svært, synes jeg. Ja. Hvordan ved jeg, om jeg kan lide den? Men det, der er med, at den er så blød, det er, altså, man skal ikke være så tung. Der er ikke nogen respons på min sved. Altså, kan du ikke svare, i stedet for at jeg bare...